Nej, men okay, nu prøver vi at kæmpe mod den der underlige fucking ting der. Okay. Ja. Infamous Grand Stench Pumper. Lol, jeg har ikke engang kigget endnu. Nu skal jeg ind og kæmpe sådan en fucking kamp bare for at komme ind. Det der pisserøv. Kom nu, det fucking røvhul, mand. 28 af ham kan vi godt klare. 71 liv. Vi er syret. Bedre ikke ærlig. Vi starter med at bruge den der. Hvad skal vi? 28, det er kræfter med lort. Hvad? Hvor lort? Nå, så skal vi lige bare 40 stykker, gør vi? Lol, vi skal jo kun 23. Så plukker vi ham bare med normalt på Sonic. Så vi vinder lige her. Okay. Nej, måske. Ja, vi kom ind. Ja, vi kom ind. Jeg skulle bare lige finde den der lorte ting. Shit. Lol. Den der, den har bare shit mange liv, man. Den var 100 milliarder millioner. Få se. Det er bare helt vildt, mand. Nå, hvad begynder vi med? Sådan en der. Oh my god, 71. Shit. Det er jo nærmest. Vi bliver også taget som et for et epic. Oh my god, 71. Oh my shit. Hun er så godt. Hvad? Det er umuligt. Det er kraftedeme umuligt. Det kan man ikke. 166. Det er jo løgn. Lol, vi blev også taget som et epic hit. Fuck, hvor er det her vildt. Fuck. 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 166. Oh my freaking fucking god.